velkommen til den her video. I den her video, der skal vi springe. Jeg har en hemmelig gæst med. Han har været med på min kanal før. Det er nemlig min ven Samuel. Han går nemlig også til springgymnastik. Vi går begge to til teamgym. Og i dag der vil vi lave konkurrence. Hvem er bedst? Spring. Jeg har slået min hånd, så det bliver lidt spændende, hvad det sker. Men lad os bare komme i gang. Hey. Super. Det vi skal lave nu, det er, hvor at jeg kan starte med at lave et spring. Så skal Samuel udføre det spring, jeg har lavet, og sætte en ekstra ting på. Så skal jeg udføre det, han laver, og sætte en ekstra ting på. Og det kan jeg jo nok godt se lige om lidt. Så lad os bare komme i gang. Jeg starter med at finde på en ting. Så Samuel, ja. Jeg laver en flip-flop til at starte med. Så det gør jeg egentlig bare. Det kunne min hånd faktisk godt. Det tror jeg ikke helt, den kunne med alt det der. Men, skal du så sætte et ekstra? Han skal lave en flip-flop og sætte ekstra på. Men hvis han ikke kan lave flip-flop, så ryger pointet til mig, og så lidt noget. Og han landte ikke sin flip-flop. Helt ærligt. Så pointet det går til mig. Nu er det Samuel, han skal finde på en ting. Og så lad os se, hvad finder han på. Han skal bare lave et spring, fordi at... Ja. Nu starter den hård ud med dig. Okay. Hvad var det der? Nej, jeg kan ikke. Ja, jeg bliver nødt til at prøve. 1-1. Hvis ikke du kan. Ja. Jeg kan bare overhovedet. Det ved jeg, jeg ikke kan. Kan du ikke? Skal altid. Pointet går til, og så er det 1-1. Ja. Så nu er det mig. Okay, jeg vælger at lave en baglænsats. Det har vi ikke haft med endnu. Så er det Samuel. Ja. Tur. Bare en baglænder, så sætter du et ekstra spring på. Ekstra. Der er lidt for meget op i. Han tager sin baglænsats og en araber. Og så et ekstra spring. Det kan jeg i hvert fald godt finde af. Så skal Samuel lave det og sætte et ekstra spring på. Scheisse. 2 sek. Nej! Pointet gik til mig. Nu er det mig. Så skal jeg lave det med min virkelig gode hånd. Men da jeg har lavet Rigtig det, godt tænkt. så laver jeg egentlig det nu, og så skal jeg sætte ekstra spring på. Lad os se, hvordan det ser ud. Så nu skal Samuel gøre det og sætte et ekstra spring på. Jeg begynder faktisk at få den lidt varm, Samuel. 3, 1. Og nu er det Samuel. Egentlig kan jeg faktisk ikke lave med kun araberflik. Men Kom så. Det er et forlændende spring. Husk at ekstra spring på. Super fedt. Det der, det skal jeg selvfølgelig ikke lave, men jeg skal lave salto. Ja. Og det var bare en salto. Ja. Fordi at Samuel fik lidt point. For jeg glemte at sætte et ekstra spring på. Det var mega dumt. Og så står det nu 3, tror jeg. 2. Og nu er det Samuel, der skal finde på et spring. Så det gør du egentlig ikke, Samuel. Smid trøjerne, og nu skal vi lave det sidste vildeste spring, vi kan. Samuel, hvad er dit sidste vildeste spring? Så lad os se, hvad Samuel han laver. Det her, det er det sidste for jer. Så. Den fik Samuel. Nu er jeg rigtig tavlig og laver en flikflak. Jeg skal ikke lave. Som det sidste, og ellers så vinder jeg, hvis han ikke udfører det, jeg laver nu. Det er mit sværeste spring, men det var lige det, jeg kan med min arm lige nu. Kan sagtens. Det Det kan godt være, at jeg ikke kan løfte. Men jeg kan. var allerede. Ja.
er lige de sidste 2 runder tilbage. Så nu står det altså 4-4. Nej, vent lige. 4. Nej, det står ikke 4-4, gør det? Jo. Nej, det gør det. Vi havde 3-3 lige. Ja, jeg ved det ikke, men det kommer i hvert fald frem på skærmen her. Super. Samuel, nu skal jeg lave et spring med 2 i. Og det er Samuel egentlig bare det samme. Jeg laver en balance, så skal Samuel det ekstra spring på. Det var lige vores kamera, der væltede der. Sæt lige et ekstra spring på. Samuel så lige laver, så nu er det mig. Det her det er den sidste runde. Ja, se det her. Se og putte et ekstra spring på. Det gør det er lidt krøllet, men det er så meget tempo, du skal putte på. Og skynd dig. Og ekstra. Super. 3, 2, 1. Nu. Og så skal han putte et ekstra spring på nu. Game over. Det var altså forkert. Det var Samuel, der vandt. Samuel vandt. Jeg håber egentlig bare, at I gider se min egen video. Husk at give videoen en like, abonner. Der røg Samuel sko af. Husk egentlig bare at tjekke. Jeg kommer nogle flere videoer ud. Og det gør jeg egentlig bare senere. Det gør egentlig bare. Hej.